Jesper, det der pot for at dele matchen. Det er god golf. Jeg synes, det her kunne være sjovt med nogle odds. Jeg vil gerne købe mig selv for 2,5. Ja, så smider jeg, tror jeg. Har du lidt søg? Har du lidt søg? Nej. Det var ikke på... Det var fedt fortjent, men det er også okay. Så sætten, så har jeg prøvet at vinde det. Jeg har prøvet at vinde i det var godt, Morten. Det så skidt ud. I vandt. Anders vandt. Det er godt, at du selv og dig og Anders. Ja, okay. Der er også nogen, der overvejer at spænde. Det spiller så godt, at jeg har ikke så mange. Der er nogen, der overvejer. Nå, ja. Det er godt spillet, faktisk.